og tilhænger her i jeres opmærksomhed på en herre, der gør sin entré her. Vi skal bare høre. Hej så, jeg hedder Freddy, og indehaver af pladeforretningen Min Records på Gamle Kongevej. Jeg står her, fordi at jeg er kommet, eller har haft det her billede, har hængt i min forretning. Det er den oprindelige akvarel, hvor herfra hvor vi står. Fordi det oprindelige er en gammel kunde, som han har haft det liggende i en skuffe siden 70'erne. Det er Stan, hedder han, som var producer, men han synes, det hang bedre i min forretning, og det synes jeg da også. Jeg havde ikke set det. Så en dag kommer der en herre ned i min forretning. Han går over og kigger på det her billede og kigger meget, meget grundigt på det, og i lang tid op. Hvem er der den herre? Han kigger ikke på plader, han kigger på det billede her. Så er det han, Niels Skovsen, som har levet efter sit billede i 40 år. Og det er jo altid, så ja, derfor er stor glæde for mig i dag at kunne give det til Niels Skovsen og sige tak for 40 års dejlig musik. Ja, det hele kommer tilbage til